Vi vil gerne lave en præsentation af genproteiner, og jeg starter med at fortælle om, hvad er genproteiner. Alle G-proteiner koblede receptorer sidder i cellemembranen. Ved bindinger af en ligand ændrer receptoren konformation og aktiverer et genprotein, der udløser et cellulært respons, der kan tage mange veje og omtales som signaltransduktion. Kort sagt, et G-protein er et protein, der kan blive aktiveret af transmitterstoffer og udløse en dannelse af cyklis AMP. G-proteiner er sammensat af 3 forskellige enkeltproteiner, alfa, beta og gamma. Udformningen af disse enkeltproteiner er afgørende for, hvilken funktion det samlede protein får. Fra individ til individ er der forskel på udformning af alfa, beta og gamma-proteinerne, hvilket man meget tyder på er grunden til, at folk reagerer forskelligt på rusmidler. På billedet, vi kan se nedunder, er et snit gennem cellemembranen, som viser 7 transmembranreceptorstrukturen med de 7 transmembran alfa-hektarer. Receptorer kan være konstrueret på forskellige måder. En kategori er 7-helix-receptoren, eller som den også bliver kaldt, G-proteinkoblet receptor. Det er også den, som vi kan se på billedet. Receptoren er konstrueret af et langt molekyle sammensat af ca. 450 aminosyrer. Proteinmolekylet danner 7 alfa-helix-strukturer, der løber gennem membranen. Når genproteinet frigives, kan det enten hæmme eller stimulere andre funktionelle proteiner inde i cellen. G-proteinet er sammensat af 3 forskellige enkeltproteiner, kaldet alfa, beta og gamma, og det er udformningen af dem, der er bestemmende for, hvilken funktion det samlede protein får. Da der er forskel på alfa, beta og gamma-proteinernes udformning, er der sammenhæng i, at vi mennesker reagerer forskelligt på rusmidler. Hvordan virker G-protein? Et transmitterstof sætter sig fast på 7-helix-receptoren. Efter dette aktiveres G-protein, og alfa-proteinet løsriver sig fra de 2 andre. Her frigives energi, og der er nu 3 fosfater på alfa-proteinet. Nu kan alfa-proteinet sætte sig fast på adenylatcyklase og kan ved tilføjelse af ATP danne cyklisk AMP, som er et signalstof. Herefter skal alfa-proteinet tilbage til beta- og gamma-delen, og der skal bruges energi for, at de kan blive bundet sammen igen, som det ekstra fosfat skal bruges til.